Hvor skal vi egentlig hen, Frodo? Hvor skal vi hen? Jamen, den vej. Hvilken vej? Jeg har lidt hørt om den her vej før. Det ligner altså noget vejr og muk. Jeg kan ikke forstå, at vi skal den her vej. Der er ikke nogen, der gider at gå den her vej mere. Det tror jeg ikke. Det gider jeg ikke. Det her. Vej. Det, altså helt af den her vej, Frodo. det er den bedste vej, der findes. Der er engang... Den er så god, at man bare skal gå lige ud. Eller, skal vi? Er du sikker på, at det er den her vej? Det er din vej, din kæmpe idiot. Helt af, du er dig, der har valgt den. Nej, er du sikker? Ja. Idiot. Hvad tænker jeg nok på? Nå, nu må jeg gå videre. Nej, han er oppe på den, mand. Ja, jeg lugter altså lidt der er tis. Okay. Jeg kan ikke lugte noget. Er du sikker på, at det lugter? Jeg synes ikke, jeg kan lugte noget. Hvis du bare blokerer lugten, så kan du ikke lugte. Det handler om tilgangen til det, til lugten. Du skal bare lukke for næsen, og så kan du ikke lugte den. Er du sikker? Så vi mere. Okay, det var mig, der på det. Shit. Jeg kunne altså godt bruge noget at spise, Gandalf. Nå? Er du sulten? Hvad? Ja, jeg kan godt forstå, at du er lidt sulten. Men ved du hvad? Alle de her soldater, du så før, de har simpelthen været i krig. Og det har du ikke. Så det er deres tur til at få mad først. Kan du forstå det? Jamen, hvorfor? Jeg vil også have mad. Det får du ikke. Det kan du. Du kan få en røvfuld. Med det her sværd. Jeg har i hånden. Hvor så flot det er. Jeg er så glad for det, mit sværd. Hvorfor springer vi ikke bare over i køen? Det kan man ikke. Det må du i hvert fald ikke. Hvor er den nøgne dame henne? Jeg kan se ikke få øje på hende. Hvor er hun henne, Frodo? Hvor gemmer hun sig henne? Jeg bliver ked af det. Jeg kan ikke forstå det. Du sagde, hun var herovre. Jeg har jo sagt det. Hun er nede i hjørnet. Det passer ikke. Yes. Kom op og stå, så skal vise mig, hvor hun er. Jeg forstår det ikke. Prøver du at bilde mig noget ind, hva'? Din dumme hobbit. Du skal altså ikke bilde mig noget ind.